Michael, vi tager fra Nordjylland med en 2-0 sejr mod Vendsyssel. Hvad blev det for en kamp? Jamen lige så svært som vi havde regnet med at forberede os på. Vi havde været lidt problemer med at spille os ud af deres aggressive pres, og de kom op og vandt boldene højt op på banen, og dermed også skabt nogle farlige situationer ind i vores felt. Vi kom jo til pause med 0-0, hvor det helt klart var vores modstanders kamp. Lidt fortrøstningsfuldt alligevel, fordi det netop stod 0-0, men også fordi at jeg tænkte, at vi kunne godt blive bedre. Hvis vi skruede på nogle ting, kunne vi godt blive bedre. Blandt andet i starten af en halvleg skifter vi os lidt ud for at se, om vi kan tvinge og overtage det, og ved at kunne spille lidt ud af noget pres, og dermed komme i nogle gunstige situationer for vores offensive folk. Man skal sige, mål er jo ændrer jo fodboldkampe, og målet til 1-0 gør jo, at lige pludselig så blev det vores kamp, og modstanderne skal stresse lidt for at nå op og åbne lidt op. Og jeg manglede jo at gøre det færdigt lidt tidligere, men det lykkedes jo at score til 2-0 i overtiden, og dermed også ligesom lukke kampen til sidst. Så en virkelig svær kamp mod et godt, aggressivt hold, der både spiller godt fodbold, men også bruger deres fysik og bruger mange folk både i angrebsspillet, men også i deres presspil. Så en virkelig svær opgave, som jeg synes vores hold løste flot. Næste gang venter der så en kamp i Odset-pokalen, hvor Dalum venter på Fyn. Du snakker meget om, at vi har den her trupbredde. Er der måske også en mulighed for at belønne nogle af de spillere, der har gjort det godt, men måske ikke har fået 90 minutter så tit? Ja, det bliver der i den her runde også. Umiddelbart bliver pokalen vil vi gerne stille sig stærkt op, så vi vil vinde. Og vi vil en runde videre, og det skal vi også mod Dalum, og der skal vi rose, og det har jeg også gjort igennem de sidste 3-4 uger, den bredde, vi har haft, der har været med til at ændre kampene for os i løbet af kampen. Måske ikke ændre det, men pushe det på og tage det mere over i vores hånd, og det er klart, at de roller bliver byttet lidt rundt i den her runde og den her kamp, hvor vi skal på Daling Stadion, som jeg glæder mig til. Glæder mig til at komme ud de der små steder, eller mindre steder end det vi er vant til, men samtidig en divisionsklub, som har været der mange år. Jeg har selv for rigtig, rigtig mange år siden boet i Dalum, og når jeg lige gik en tur, gik jeg lige ned og kiggede lidt, så jeg glæder mig også lidt til at komme tilbage. Men når alt det er sagt, så gælder det om, at vi kommer en runde videre. Michael, held og lykke, og tak for din tid. Tak.